bare en profet, han er ikke bare et godt menneske. Han er ikke bare en religiøs leder. Overhovedet ikke. Han er kongen. Han er regent. Han er majestæt. Han vandt over dødsrigets magt. Han vandt over syndens magt. Og derfor er der ingen autoritet i synd. Der er ingen autoritet i døden mere, så længe du er kristen. Han frelser dig ud af slaveri, ud af vold og lænker, ud af nederlag, tomhed og meningsløshed. Han tager dig igen Jesu Kristi rensende blod. Vi er nemlig kaldet til at tilbe Herren. Og jeg ved ikke, om det er derfor, at Herren han har velsignet mig så meget med sin ånd og sit nærvær og sin berøring her til formiddag. Fordi alt det, jeg har kæmpet med hele den her uge her, det har jeg i hvert fald fået dobbelt igen her til formiddag. I løbet af den her halve time, vi lige har haft. Vi er kaldet til at tilbe Herren. Og hele vores liv skal være en tilbedelse. Gennem alt, hvad vi gør. Og gennem al den måde, vi er på, så skal vi herliggøre ham. Gennem det, at vi evangeliserer og viser omsorg for de svage og for de hjælpeløse. Men det gør vi jo også. Vi herliggør også ham, når vi vasker op, når vi kører i vores bil, når vi betaler vores regninger, når vi skifter babyblæ. I alt, hvad vi gør, der kan vi herliggøre Herren og løfte hans vidunderlige navn op. Og den her form af det, der prøver jeg at undervise lidt. Så tag lige din elevkasket på her til formiddag. Og skru intellektet fast et øjeblik. Og prøv at fokusere hjernecellerne på det. Jeg er ikke så dygtig en chubang-forkynder. Jeg er mere sådan en lærer. Jeg har undervist i 10 år, og derfor så bliver man sådan lidt automatisk, sådan lidt tør og trist og læreragtig. Men du er så klog, så du kan nok fange det, jeg siger alligevel. En del af det, at vi tilbeder Herren gennem hele vores liv, det er det, vi kalder for lovsang. Og det er det, jeg gerne vil fokusere specifikt på i dag. Det er at tilbede, lovprise Herren, som er en del, og en del af det, det er det, vi kalder for sang. Det er en del af det, det er det, vi kalder for musik. En del af det, det er det, der kommer til udtryk, når vi skruer op for stereoanlægget derhjemme med en god lovsang-CD. Og så priser vi Herren. Eller når vi mødes i et fællesskab, som vi gør her til formiddag, og vi sammen løfter hans navn op, så lovpriser vi ham. Det er lovsang. Og vi er alle sammen kaldet til at tilbede Gud, men vi er også kaldet til at lovsynge Gud. Vi er kaldet til at åbne vores mund og ære ham. Vi er kaldet til at udtrykke vores taknemmelighed og overgivelse til ham ekspressivt. Altså med vores hænder, med vores hjerte, med vores mund. Det er ikke nok, at vi har det i hjertet. Og jeg har mange gange nævnt det her for jer, da min datter hun var lille, og det er ikke andet end 14 dage siden, jeg nævnte det sidst, og hun stod i børnehaven, og hun lovpriste Herren til en af deres børnesange i den kristne børnehave, hun gik i, og så sagde pædagogerne, som kom fra et andet menighedssamfund, ja, det gør vi jo ikke i vores menighed, der løfter vi jo kun hænderne i hjertet. Men jeg vil prøve at vise for jer her til formiddag, at skriften siger, at vi skal være ekspressive, vi skal udtrykke den lovsang, vi har i vores indre, gennem vores mund. Det vi kan ikke tie stille med at lovprise Herren. Vi kan ikke lade være med at udtrykke vores lovprisning. Og derfor så vil jeg gerne starte med, at vi læser salme 95 sammen med hinanden. Og den kommer også op på skærmen deroppe, godt nok i småt skrift. Så hvis du har din egen bibel med, så slå op i den, og så læser vi salme 95 sammen med hinanden. Der står, kom, lad os juble for Herren. Bryd ud i fryderåb for vor frelses klippe. Lad os træde frem for ham med takkesang. Bryd ud i lovsang til ham. For Herren er en stor Gud, en mægtig konge over alle guder. I hans hånd er jordens dybder. Bjergenes tinder tilhører ham. Havet tilhører ham, for han skabte det. Hans hænder formede landjorden. Kom, lad os kaste os ned. Lad os bøje os. Lad os falde på knæ for Herren, vor skaber. For han er Gud. Han er vor Gud, og vi er hans folk. De får han vogter. Vi stopper der. Her er, i de vers, jeg har læst her, opskriften til, hvad hjertet i lovsang er. Vers 1 og vers 2 taler om, hvad det er for noget, hvad det går ud på. Det går ud på jubel. Har vi haft antydninger af jubel her til formiddag? Jeg ved ikke, om du har. Jeg har. Jeg kunne simpelthen ikke stå stille. Det sidrede af energi i hver eneste celle i min krop.
Og sådan har jeg det faktisk hver eneste gang, jeg ikke skal stå i lovsangsgruppen, men skal være nede i mødesalen. Jeg er fuldstændig elektrisk, når jeg står dernede sammen med alle andre. Jeg forstår ikke, hvorfor I ikke er elektriske. Hvis I, altså ikke er, det kan selvfølgelig godt være, at I er. Jeg skal ikke sige, at I ikke er. Men jeg er helt opslugt af Guds nærvær. Jeg må bare juble og udtrykke min begejstring. Fryderåb. Altså, kan man råbe i sit hjerte? Ja. Det kan du nok godt. Men det giver ligesom mening, at et fryderåb kommer ud igennem munden. Bryd ud i sang. Hvordan bryder man ud i sang i hjertet? Det må komme ud igennem munden. Er vi enige? Der står her, træd frem for Gud. Det er altså en fysisk bevægelse. Der er altså noget tale om noget bevægelse, hvor læmer er i gang, når vi lovpriser Herren på den her måde. Det centrale i de her vers, jeg vil læse, det er altså vers 1 og vers 2. At vi kommer frem og kommer ind i Guds nærvær gennem sang, gennem råben, gennem vores glæde. Og vi udtrykker vores længsel til ham, og vi priser ham, og vi ærer ham. Men vi kommer ikke med vores ønsker og med vores behov i første led. For fokuserer vi igennem lovsangen bare på vores egne ønsker og på vores egne behov, jamen så går vi glip af det, han har for os. Fordi så er vi mere optaget af os selv og vores egne omstændigheder. Prøv at lægge mærke til fader vor. Det starter med fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, kom i dit rige, bla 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 bla, bla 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 bla, bla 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 bla. Og endelig kommer vi til det, som vi synes er interessant, nemlig, giv os i dag vores daglige brød. Kunne det dog ikke bare have stået i begyndelsen? For så kunne vi starte med at bede, åh Gud, giv mig i dag mit daglige brød, og for øvrigt, du ser godt ud i dag. Amen, jeg skal videre. Nej, det starter ikke der. Det starter med fokus på Herren først. Du er min far. Du som er i himlen. Helliget blive dit navn. Dig fokuserer jeg på først. Må alt det, der er deroppe hos dig, blive virkelig gjort her. Må sådan, som det ser ud hos dig, være i min verden. Gud, du er godt nok stor og fantastisk. Og så kommer vi på et tidspunkt til, giv mig i dag mit daglige brød. Gud, jeg har for øvrigt nogle behov. Vil du også lige tage dig af dem? Ja, ja. Det starter med fokuset på Herren. Det starter med fokuset på ham. Og vi går glip af hans magt, hans tilstedeværelse, hans kærlighed, hans fred, hans omsorg, hvis vi kun kommer i sangen, ved sangen, vi synger her sammen med hinanden, er en rituel handling, fordi det skal vi jo have noget tid til at gå med. Det er en koncert, vi skal lige have den overstået. Vi har en lille smule fællessang her, og så skal vi videre i dagens tekst. Vi skal til det egentlige, nemlig ordets forkyndelse, så jeg kan sidde og lytte. Det er ikke det egentlige. Det egentlige er, at vi fokuserer på ham, for når vi gør det, så kan hans nærvær komme til os. Så og ja, nu har jeg har studeret nærmest minutiøst, fordi jeg har været så langt ind i ånden, så hver eneste ord, der er blevet sunget heroppe fra scenen, er været som knive ind i mit sind. Det har simpelthen penetreret hele mit væsen den her formiddag. Og jeg har sagt, ja, de synger nøjagtigt min prædiken. Ja, hver eneste ord, de synger, det passer som fod i hose på det, jeg skal tale om den her formiddag. Fordi det gik fuldstændig, som jeg har forberedt det her. Der er et fokus, der er fokuseret på Herrens velsignelse, Herrens glæde og jubel og begejstring og herlighed og fryd. Og så går det videre ind i at fokusere på, hvem Herren han er. På hans egenskaber. Hvis vi kigger videre i det vers, vil vi have læst sammen med hinanden. Fra vers 3 til vers 5, der står der, hvorfor det er, at vi skal lovprise ham. Jamen det er for at have fokus på Guds egenskaber. Altså de første to vers, det var, hvad går det ud på? Det næste der, hvorfor er det så, vi skal gøre det? Ja, det handler om Guds egenskaber. Det er altså ikke i første omgang et udtryk for, jeg føler for at prise Herren. Jeg har en dejlig mavefornemmelse, den må komme til udtryk i form af, at jeg gør sådan her, og så siger jeg tak Jesus. Intet forkert i en følelsesmæssig udtryk af lovsang. Intet forkert i at være fuldstændig opkogt i herlighed og glæde, og synes, nej, hvor er det her dejligt. Sådan har jeg det selv. Men i første omgang, i første led, så er det egentlig en etikette. Det er sådan, vi møder kongernes konge. Det er sådan, vi kommer frem for ham. Så det er ikke et spørgsmål om følelser. Det er et spørgsmål om, sådan gør vi. Sådan er det, når vi er sammen med Gud. Jeg har aldrig nogensinde haft den ære at komme frem for dronningen i audiens. Men jeg glæder mig til det. Men jeg har set tv-udsendelser med folk, der har været i audiens hos dronningen. Og ved I, hvad det meste af tiden går med? Det er forberedelsen til, hvordan gør jeg? Hvordan kommer jeg frem for dronningen?
hvad for noget tøj skal jeg have på? Og der er faktisk interviews, man skal have med hendes stab, for at vide, at man nu kommer i det rigtige tøj, at man nu går på den rigtige måde, at man nu stiller op på det rigtige sted. Man laver til og med øvelser. Man stiller op, du står der, og så kommer dronningen, og så gør du sådan der, og du må sige så og så meget, og du må snakke om det her emne, og du må gøre sådan og sådan og sådan og sådan, og du må give hende hånden, hvis du har handske på, eller hvad det nu er, det siger, og så må du ellers, værsgo, træk dig stille og roligt tilbage, og noget med at gå baglæns og alt det der. Og der er en hel masse etikette forbundet med at besøge vores egen kære dronning. Nu snakker vi om kongernes konge, ham som har skabt himmel og jord. Er der ikke noget etikette? Jamen, han er jo bare min far i himlen. Ja, han er vores far i himlen, men han er sandelig også vores Gud og vores konge. Og en del af det, at han er vores Gud og vores konge, det er, at vi skal komme lovprisende frem for ham. At vi skal tilbede ham, ære ham for hans egenskaber. Så det er, der er selvfølgelig et element af, jeg skal ligesom kunne mærke det, før jeg kan løfte mine hænder og prise ham. Men der er altså et vigtigt element, det er, sådan gør man bare. Sådan er det. Det er ligesom hjemme hos os. Om søndagen, der går vi bare i kirke. Det er ikke et spørgsmål, det gør vi bare. Vi spiser også aftensmad. Vi børster også tænder. Det er ligesom, det er en eksistens ting. Det gør man bare. Det er en del af vores familie. Det er sikkert også en del. Det er da ikke overraskende for dig at sige, selvfølgelig børster man da tænder. Ja, det er klart. Når man skal være hos Gud, så skal man lovprise ham. Ja, det er klart. Det er det samme. Det hænger bare sammen. Det følges ad, at vi lovpriser Herren. Lad os kigge på vers 4. Der står her om, at det dybeste af jorden, som vi, der, hvor vi ikke har været endnu, der, hvor vi ikke har set endnu, det ligger i hans hulehånd. Det fortæller noget om hans store væsen. Herren er den, han er. Og hvis vi begynder at fokusere på, hvad det er, han er, altså hvad han virkelig er, så er det også det, vi bliver optaget af. Og når vi ser på, at han er alvidende, han er allestedsnærværende, han er almægtig, så bliver vores egen verden jo så meget desto mindre, og han bliver så meget desto større. Og vores opfattelse af de udfordringer, vi står i, og de kampe, vi synes, vi har, jamen de forsvinder jo i lyset af hans nærvær. For nogle år siden, der sagde min kære, vidunderlige, velsignede, herlige fader, en lille vis sætning. Han sagde sådan her, fortæl ikke Gud, hvor stor dit bjerg er, men fortæl dit bjerg, hvor stor din Gud er. Fortæl ikke Gud om dine kæmpe store forhindringer, problemer og udfordringer. Fortæl dine kæmpe store problemer og udfordringer om, hvor meget større Gud han er. Det flytter dig og mig fra en passiv offerrolle til en aktiv rolle, hvor vi tør bide os fast og brage igennem de udfordringer, vi nogle gange står i. Så det at fokusere på Jesus i lovsangen, det at ære ham og løfte ham op, hjælper os i vores egen verden. Det er ganske rigtigt, som Elisabeth hun sagde. Det er jo ikke for Guds skyld, at vi skal lovprise ham. Det er for vores egen skyld, fordi vi flytter vores perspektiv, vi flytter vores tanker hen på, hvem han er. Vi får et nyt fokus, og det nye fokus hjælper os. Det bevarer os, det løfter os op. Så vers 6, hvis vi kigger på det. Der står der så, hvad udbytte vi får ud af det. Altså vers 1 og vers 2, det er, hvad er det, det går ud på? Vers 3 til vers 5, det er, hvorfor er det, vi skal gøre det? Og i vers 6, der står der, hvad får vi så ud af det? Jamen, der står faktisk her i vers 6, at lovsang, det er præventivt. Det er beskyttende. Det beskytter imod et hårdt hjerte. Det beskytter os fra at friste Gud. Det beskytter os fra at vække hans afsky og hans vrede. Og i både vers 6 og vers 7, der har vi nøglen til det forhold, vi har med Gud. Netop, at han vil give os det, vi har behov for, når vi tilbeder ham. Og det begynder jo med, kom lad os tilbede og bøje os ned. Kom lad os give ham ære. På den måde, hvis det er sådan vores forhold er til Herren, til Jesus, altså at vi bøjer os, så er vi i den rolle, Jesus ønsker for os. Altså han er jo konge. Vi kan jo ikke andet end bøje os. Jeg er jo fra Danmark. Vi bøjer os ikke. Vi giver hånd. Nej, altså for kongernes konge, der må vi bøje vores vilje, vores intellekt, vores erfaring, vores evner under ham. Han er bare for mægtig. Filipperne kapitel 2 handler lige præcis om det her. Hvordan Jesus, han bøjede sig selv, tog en tjenerskikkelse på og blev lydig. Han bøjede sig selv, altså når kongernes konge bøjer sig for at frelse menneskeheden, hvor meget desto mere bør vi så ikke også bøje os for ham og følge ham. Den eneste måde,
at den troende virkelig kan få et dybt og inderligt forhold til Jesus, er i den her til stadighed værende overgivelse til ham. At vi bøjer os for ham. At vi hengiver os til ham. At vi siger, ikke min vilje ske, men din vilje. At vi hele tiden er rettet ind på fokuset på ham. Der står her, at han kalder os for sine får. Han er den hyrde. Vi er hans ejendom. Han ejer os. Han har os. Og han vil beskytte os. Hvis vi går kigger videre i vers 7 til vers 11, og det vil ikke tage så meget tid på, der står der noget om konsekvenserne af det. Og her der bliver brugt mest tid på at snakke om konsekvenserne af ikke at være tilbedende. Nemlig, at vi får en masse problemer ud af det. Fordi det retter sig hen mod, hvilken holdning har vi? Hvad for nogle valg tager vi? Hvad for nogle vaner har vi? Alt det ønsker Jesus at bearbejde. Det er det, vi kalder for helliggørelse. Det er det, vi kalder for ære og lovprisning. Og alt det, det retter han ind hos os. Det hjælper han os med. Du og jeg er ikke perfekte. Vi vil gerne være det. Vi er det ikke. Men han vil helliggøre os. Han vil rense os. Han vil fjerne det genstridige i os. Og lære os lydighed. Lydighed. Et træls ord, men et meget vigtigt ord. Et afgørende ord, at vi vandrer i lydighed og overgivelse og underordnelse under ham. Og alt det, det får vi i lovsang som en gave. Han giver det til os og opbygger os og hjælper os og bevarer os og styrker os, når vi ser hans autoritet, og han får lov til at reagere og herske. Lad os gå videre til en anden salme. Salme 100. Og lad os bare læse fra toppen af. Der står nemlig her. Den kommer ikke op på tavlen, så der må du tage din egen bibel frem og slå op i den. Og dengang jeg var lidt mere frimodig, der ville jeg sige, hvis ikke du havde en med, så må du kigge hos en kristen. Men det skal jeg ikke sige nu, fordi jeg er blevet ydmyg. Salme 100, der står der, bryd ud i fryderåb for Herren hele jorden. Tjen Herren under glædes sang. Træd frem for ham under jubel. Forstå, at Herren er Gud. Han har skabt os, og ham hører vi til. Vi er hans folk, og de får han vogter. Det lyder jo næsten som den anden salme, vi lige læste, er det ikke rigtigt? Så kommer vers 4. Gå ind af hans porte med takkesang. Gå ind af hans forgård med lovsang. Tak ham. Pris hans navn, for Herren er Gud, og hans trofasthed varer til evig tid. Hans troskab i slægt efter slægt. Amen. Jeg har et billede af templet, som kommer op på skærmen. Sådan så templet ud, nogenlunde på det tidspunkt, da den her salme den blev skrevet. Og her der bliver templets funktion koblet sammen med lovsang. Lovsang bliver kategoriseret, eller bliver ligesom opdelt på samme måde, som templet var opdelt. I kan se den centrale bygning inde i midten. I kan se den høje, hvide bygning. Det er det, der bliver kaldt for det helligste hellige. Altså det allerhelligste. Og så er der en lille gård udenom. Det bliver kaldt for det hellige. Og så foran det, der har vi så forgården. Og udenom det, der er så tempelpladserne. Eller tempelpladsen. Og der kan I huske fra når jeg læste jeres bibel om, at børnene løb rundt der og skreg Hosianna, Davids søn, og fariseerne de blev forarvet over, at de løb rundt der og sang lovsange. Men Jesus sagde, det skal de sandelig have lov til. Det var også det ude på tempelpladsen, at de troende de mødtes og havde bøn og fællesskab, og de lovpriste Herren. Det er derude på tempelpladsen, at hedningerne, som ikke fik lov til at gå ind i det hellige, de fik lov til at være dem, som havde konverteret til jødedommen. De fik lov til at gå rundt derude og lovprise Herren. Og derinde i forgården, den indre forgård, det var derinde, man kom med sit offer. Det blev klargjort. Og inden i det hellige, der blev det så offret. Hvis vi går videre til næste billede, som jeg har med, der ser jeg så bygningen, det allerhelligste. Og der ser I, det er på den ene side, de der tyrekalve med stort kar op på. Det var der præsterne, de vaskede sig selv for at helliggøre sig selv til tjeneste. Og over på den anden side, der ser I offeralteret, der hvor offeret blev bragt, når man skulle ofre til Gud. Det var det hellige. Her i de her vers her, der bliver det, den her setting, den her bygning, det bliver sammenlignet med, hvordan lovsang og tilbedelse er. Vi har forgårdene, vi har det hellige, vi har det allerhelligste.
Men Bibelen nævner ikke det, eller versene her nævner ikke det allerhelligste. Den nævner kun de to første dele. Nemlig, at vi kan komme frem for Gud i fællesskabet. Vi kan være i forgårdene, derude, hvor der er fest og farver. Derude, hvor man har fællesskab. Derude, hvor man går i caféen og drikker kaffe med hinanden, efter mødet er slut. Eller vi har fællesspisning. Derude, hvor vi har det sjovt, så kan man gå ind i forgården, den indre forgård. Der, hvor vi tilbeder Herren sammen med hinanden. Men vi kan også gå igennem de porte, gå ind i det allerhelligste. Der, hvor jeg, der hvor præsten alene kan gå ind for Gud. Se, det allerhelligste, der kunne kun ypperste præsten på det tidspunkt gå ind for Guds ansigt en gang om året. Og der var så meget ærefrygt forbundet med det, så man havde bundet et ræb omkring livet på ham. For tænk nu, hvis manden skulle drætte om derinde af sygdom eller hjerteanfald eller et eller andet, så kunne man jo ikke gå ind og hente stakten før om et år. Så derfor så bandt man et ræb om ham, så man i mindste kunne trække ham ud, hvis der skulle ske ham noget derindefra. Så meget ærefrygt havde man for det allerhelligste. At kun ypperste præsten kunne gå derind en gang om året. Det her nævner de her vers ikke, at vi kan gå helt derind. Den snakker om fællesskabet, at vi kan komme, at vi kan lovprise Herren, at vi kan være sammen. Men det allerhelligste er kommet i det nye testamente, hvor vi er et kongeligt præsteskab, hvor du selv kan gå ind i det allerhelligste, hvor du individuelt, der er ingen andre, der kan gå derind for dig. Der er ingen andre, der kan føre dig hen i det nærvær og fællesskab og relation med Gud. Der må du gå selv sammen med ham. Og derfor så kan vi have søndag formiddag, hvor nogen er fuldstændig væk i den hellige ånds nærvær, og andre står og piller næse. Nogen får intet ud af det, fordi man kan have børn, ikke? Og der kan være andre ting, eller man kan have haft en dårlig morgen derhjemme, og man er bare optaget af et eller andet, så man fokuserer ikke rigtigt på Herren. Man prøver godt nok at synge mere, man prøver, og det falder bare til jorden for en. Og så er der andre, de er langt inde i herlighedsskyen. Andre kan ikke gå derind for dig. Du må gå derind selv. Vi må selv være den ypperste præst, der går ind det allerhelligste. Derinde, hvor vi oplever Herrens nærvær. Så vi har altså de her tre trin i lovsangen. Og jeg hørte jo godt efter her til formiddag. Kunne jeg genkende de tre trin i lovsangen? Og ja, det må jeg sige, det gjorde jeg faktisk. Jeg fandt de her tre trin. De tre trin, vi vil i det nye testamente kalde for den proklamerende, den lovprisende og den tilbedende ære til Gud. Vi proklamerer, hvem Gud han er. Vi siger, Gud du er det, Gud du er det, og vi er sammen, og vi kan besejre fjenden, og det kører bare for os derudad, ikke? Og alt formår jeg i ham, som giver mig kraft, og tjubang, tjubang, tjubang. Og så har vi den lovprisende, vi er samlet her. Vi lovsynger dig, vi ærer dig, og så har vi det sidste, det tilbedende, der hvor jeg alene står for Herrens ansigt. Jeg tilbeder dig, her ved tronen mister alt andet værdi, sang vi. Det allerhelligste kan vi komme ind i. Og det kan godt være, at du sang det med din mund, men mærkede ikke en pind. Ved du hvad? Herren vil flytte dig og mig fra at synge det med vores mund, hvilket vi jo skal, til at være i den erkendelse. Til at stå for tronen, hvor alt andet mister værdi. Og er fuldstændig ligeglad med dem, der er omkring os. Fuldstændig ligeglad med omstændighederne, for Herren er nær. Herren er hos mig. Den mægtige er hos mig. Efeserbrevet, kapitel 5, og vers 19, der står der sådan her. Syng til hinanden med salmer, hymner og åndelige sange. Syng og spil af hjertet for Herren, og sig altid Gud Fader tak for alt i vor Herre Jesu Kristi navn. Efeserne, kapitel 5, 19. Igen har vi de tre elementer. Salmer, hymner, åndelige sange. Proklamerende, lovprisende, tilbedende element i det, at vi er sammen. Der står, at vi skal synge til hinanden. Det vil sige, du skal synge til mig, og jeg skal synge til dig. Og hvad gør vi det med? Vi gør det med salmer, hymner og åndelige sange. Ja, men Nick, jeg er rigtig dårlig til at synge. Ved du hvad? Jeg er faktisk heller ikke ret god, men jeg gør det bedste, jeg kan. Og jeg havde en dygtig musiklærer, der prøvede at piske lidt ind i mig, så det er ikke helt så galt endda. Du og jeg, jamen altså, Herren han vil jo selvfølgelig gerne have, at vi synger rimelig rent og pænt, ikke? Og det vil vi andre jo også gerne høre på. Men det er jo ikke, det sagde Elisabeth, hun stjal virkelig min prædiken her til indledning.
det er jo ikke det, der er det afgørende. Det er jo indstillingen, vi har. Det er overgivelsen, vi har. Det er hengivelsen, vi har. Der er det afgørende. Men der står, at vi skal komme med det. Vi skal gøre det over for hinanden. Vi skal lovprise ham. Og så siger du, ja, ja, Nick, det er fint nok med de salmer, vi nu har læst i Gamle Testamente. Men hvad er det nu, Jesus han siger? Hvad er det nu, det Nye Testamente egentlig siger? Lad os kigge på et vers, som vi simpelthen ikke kan komme udenom. Og det er et, som enhver lovsangsleder altid vil vende tilbage til, om og om og om igen. Det er Johannes kapitel 4 og vers 19. Og mange af de her skriftsteder, de kommer op på skærmen her. Så hvis du er hjem og studerer lidt nærmere derhjemme, så skriv ned og så brug tid på det derhjemme. Det vil jeg varmt anbefale dig. Der står fra vers 19, det handler om den samaritanske kvinde. I kan huske, hun sidder ude ved brønden, og hun, Jesus kommer, møder hende der ved brønden, og så afslører han hende. Han fortæller hende om hendes verden, om hendes liv. Og så siger hun så til ham fra vers 19 af, Herre, jeg ser, du er profet. Og som det altid er, når du og jeg møder en eller anden, der ikke rigtig kender Jesus, men gerne vil møde, eller rigtig gerne vil ligesom snakke med om sagerne, så bliver de sådan lidt småreligiøse, og kommer med nogle fine religiøse floskler, fordi de vil gerne vise, de ved også noget. Så siger hun så, vor fædre har tilbedt Gud ved dette bjerg, men I siger, at stedet, hvor man skal tilbede, er Jerusalem. Og Jesus siger til en tro mig kvinde, der kommer en time, da det hverken er på dette bjerg eller Jerusalem, hvor I skal tilbede faderen. Og lidt længere ned, der står der så, men der kommer en time, ja, den er nu, da de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. For det er sådanne tilbedere, faderen vil have. Vil have. Faderen vil have. Det er sådanne sande tilbedere, ægte tilbedere, faderen vil have. Hvem fader? Min far. Nej, min himmelske far. Din himmelske far. Han søger sande tilbedere. Så står der videre, Gud er ånd, og de som tilbeder ham, skal tilbede ham i ånd og i sandhed. Igen, det handler ikke om vores følelsesregister. Har jeg lyst til det i dag? Har jeg lyst til at synge med i dag? Har jeg lyst til at prise Gud i dag? Nej, det handler om, vi gør det i ånd og i sandhed. Følelserne skal nok følge med. Det er ligesom med så meget andet. Når jeg vågner om morgenen, så er jeg træt. Så kan jeg ikke mærke, at jeg elsker min kone. Men det ved jeg, jeg gør. Og jeg siger også nogle gange til hende, jeg elsker dig. Og jeg kan ikke mærke det. Nå, der var nogen, der genkendte det, kunne jeg se. Men det ændrer da ikke på, at sådan er det. Og nogen, heldigvis, så følger følelserne jo ret hurtigt med, ikke? Ellers så ville det jo være rent galt. Men altså, vi kan ikke bygge vores liv på vores førstehånds følelsesindtryk, vel? Altså, så bliver vi jo nogle flyvske typer, ikke? Jeg er i kælderen i dag, jeg er i himlen i dag. Ja, Gud vil sige den slags type. Men altså, her der står der, faderen søger nogen, der vil tilbede i ånd. I ånd, ikke i følelser, i ånd og i sandhed. Lad os kigge videre i Lukas kapitel 4. Det er der, hvor Jesus han bliver fristet ude i ørkenen. Satan kommer og frister ham. Og så siger Satan til ham i kapitel 4 fra vers 7 af, hvis du vil tilbede mig, så vil jeg give dig alt det her. Alle rigerne, al jordens værdier, det vil alle jordens skal, det vil jeg give dig, hvis du vil tilbede mig. Og Jesus svarer ham, der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Alene. Lad os gå videre til Markus kapitel 14. Der har vi en lille bitte diamant i Nye Testamente. Sådan en af de der, hvor man ikke lige opdager, en lille golden nugget. Sådan en lille guldting, som man, sådan en, man bare springer hen over, men når man kigger efter, så er den faktisk rigtig fantastisk. Det er efter, at de har haft påskemåltid, Jesus sammen med sine disciple, og de har brudt brødet og alt det der, de nu har gjort. Og så er de færdige, så står der så her. Og da de har sunget lovsangen, gik de ud til Oliebjerget, og Jesus sagde til dem, I vil alle svigte mig, for der er så skrevet, jeg vil slå hyrden ned, så fårene spredes. Ja, sikkert et interessant vers, siger du så. Hvad er lige den golden nugget i det der, Nick? Jamen, på det tidspunkt, der ved Jesus jo godt. Altså, han siger det jo til dem. I vil stikke af fra mig hele bundet, ikke? Jeg vil blive taget til fange. Jeg vil blive forfulgt. Jeg vil blive dømt. Jeg vil blive svigtet. Og I hjælper mig ikke i nødens stund. I holder jer væk fra mig. I giver mig ikke den hjælp, jeg har behov for. Han vidste godt, han stod over for sin korsfæstelse. Men hvad står der, inden de går ud til Oliebjerget? Så står der her, Da de havde sunget lovsangen. Jesus havde tid
til lige at stoppe op. Lige at sige, hey, ja, jeg skal godt nok dø nu her. Ja, jeg skal godt nok tortureres nu her. Ja, I stikker godt nok af fra mig alle sammen. Men skal vi lige lovprise Herren sammen med hinanden? Det forskyder lige hele forståelsen for mig af, hvad tilbedelse det handler om. Det handler ikke om en situation. Det handler ikke noget om, har jeg tid til at prise Herren i dag? Det handler ikke om, har jeg lyst til at prise Herren i dag? Det handler ikke om, gider vi? Orker vi det? Altså, du kan faktisk være uvenner med nogen, og så kan man sige, skal vi ikke lovprise Herren sammen med hinanden? Jeg kan aldrig mindes, at Markus og jeg, vi har været uenige med hinanden om noget. Men skulle vi havne en situation, hvor vi var dybt uenige med hinanden om noget, så kunne vi godt sige til hinanden, tror jeg nok, skal vi ikke lovprise Herren? Og når man så gør det, så kommer Herren jo som regel med sin hjælp. For drager vi nær til ham, så drager han nær til os. Den, der søger ham, og den, der tager et skridt imod ham, ham vil han vende sig imod og tage et skridt imod sig. Og vi vil opleve, at han kommer nær med sin hjælp og med sin velsignelse. Og så skal konflikten nok løse sig. Så lovpris Herren sammen med hinanden. Jesus flyttede sig selv lige i den situation, der nok har været hans livs sværeste. Altså, nogle gange, så det der med at gå igennem en hård tid, en svær tid, det er træls, ikke? Men hvis man ved, man skal, ikke? Altså, hvad er det sværeste? At være ved tandlægen, eller tanken om, at man skal til tandlægen og har boret sin tand? Altså, når først vi er ved tandlægen, så går det jo lige, ikke? Men vi har jo meget stort hul i maven, og rigtig mange sommerfugle har det rigtig træls 20 minutter, før vi skal til tandlægen, ikke? Åh, den tand, der skal rykkes ud. Åh, det gør ondt. Altså, tanken om, hvor forfærdeligt det er. Her er Jesus, han ved, hvad der skal ske for ham. Tanken om, hvor forfærdeligt det er. Vi læser om, at da han er i Getsemane have, han sveder blod af smerte og af lidelse over at vide, hvad det er, han skal gå igennem. Og alligevel siger han, skal vi lige have en lovsang til Herren? Wow, jeg synes, det er fantastisk. Lad os kigge videre i 1. Korinther 14:26. Her fortæller Paulus om, hvordan en menighed bør lovprise Herren, og hvordan det bør være sammen, når vi er sammen. Der står, altså 1. Korinther 14:26, hvad da, brødre, når I kommer sammen? Og når der står brødre, så gælder det også søstre. Det vil sige, at du kvinde i dag, så du inkluderer de her vers her. Når I kommer sammen, har den ene en salme, en anden en belæring, en har en åbenbaring, en har en tungetal, og en anden tolkningen. Alting skal være til opbygning. Hvad var det første? En har en salme, det vil sige en lovsang, en tilbedelse. Og hvad skal den være til? Den skal være til opbygning. Og det kan godt være, at det ikke lige er dig, der skal være lovsangsleder. Du er måske en af de andre, en af dem, der kommer med en belæring, eller kommer med en åbenbaring, eller kommer med en tungetal, eller en udlægning af tungetalen, der virker til opbygning for hele fællesskabet. Nu er det lige Else, der kom med salmen i dag. Det var hende, der hjalp os ind i lovprisningen. Så Nye Testamente, Jesus taler meget om, at vi skal tilbede. Taler meget om, at vi skal være ekspressive og lovsyngende. Og det siger jeg jo ikke for at dunke dogne i hovedet, det siger jeg for at sætte dig fri til at ære ham. Skal vi så lige et øjeblik kigge på, hvordan lovsangens udseende så er? Og der har jeg skrevet noget op, som du kan se på væggen, hvad det er for noget, Bibelen refererer til, når det snakker om, hvad lovsang er. Næste slide. Der står der her, at vi skal, at det inkluderer sang og spil. Det står næsten i alle salmerne. Der står, at vi skal løfte hænderne i overgivelse. Kan I huske Morten her for hvad er det, 3-4 uger siden, der snakkede noget om, hvordan vi kunne løfte hænderne. Vi kunne jo starte med hænderne i lommen, og så kunne vi lave kyllingen, ikke? Og så var noget med, at vi kunne bære et fjernsyn, og så kunne vi bære et fladskærms-tv, og så det næste, det var, du lige nødt til at komme og hjælpe mig, hvad var det? Nå, det var, ja, eller jeg overgiver mig. Bær barnet, ja. Se det, nu kommer den, du. Ja, så er det den her, ikke? Hvad står det der? Der peger vi på noget, ikke? Og så er den der, lærer, tag mig, her mig, tag mig, tag mig, ikke? Og så er der skift pære, og så er der vask vinduer, og så er hjertet, og så er der Rocky, Village People, Touchdown, alle de der måder at løfte hænderne på, som, ja, det er mest af alt sjovt, ikke? Men det sætter forhåbentlig dig fri til at bruge din krop. Selvfølgelig skal vi løfte hænderne i overgivelse til Gud.
Ligesom vores børn, da de var små. Hvad gjorde de, når de ville op til mor og far? De gjorde sådan her. I lovsang, der siger vi, Gud, jeg vil være hos dig. Tag mig op i din favn. Løft mig op. Det er det, jeg vil. Vi skal løfte hænderne. Og hvis ikke du kan løfte dem til mere end sådan her, jamen så fred være med det. Du kunne godt over for din mor og far, da du var baby. Må Herren give den frimodighed tilbage, så du også kan gøre sådan her over for din himmelske far. Sig Gud, jeg rækker ud efter dig. Jeg vil mærke dig. Vi kan danse for hans åsyn. Det står der til og med i Matteus 21. Det er det nye testamente, der snakker om at danse. Ja, ja. Der står, at vi skal råbe og fryde os i Herren. Det står næsten alle salmerne igen. Der står til og med, at vi skal klappe i hænderne. Klappe i hænderne. Ja, vi gør det jo, men hvorfor skal vi egentlig klappe i hænderne? Hvorfor gør du det, når AB har fået mål? Nå, I får aldrig mål, det er derfor, du ikke klapper. Ja. Nej. Hvorfor klapper vi? Det er jo en fejring. Det er jo en fejring. Hvad ligger der? Det er en lyd, vi laver. Vi laver en lyd. For et år siden, der var der optakt til, at der skulle være karneval. Og nogle af jer var sikkert med. Der var sådan nogle trolde og nogle hekse, der rejste rundt sådan forskellige centrale pladser her i Aalborg, for at indvie dem til, at nu skulle der være karneval i byen. Nu skulle vi fejre, at kødets fest skulle have plads og rum. Og nogle af jer var sikkert med. Og jeg stod nede ved Frøspringvandet, nede i gågaden i Midtbyen, og hørte, hvad der blev sagt. Efter at de havde danset, og efter at de havde lavet deres hurlum hejleje, så stod der så en mand op og holdt en tale, og han sagde, vi påkalder alle de horeånderne. Det sagde han faktisk. Vi påkalder alle de løsslupne ånder. Vi påkalder alle de mytologiske græske guder. Vi påkalder Cæsars og Kleopatras ånder til at komme og overtage denne by. Det sagde han højt og tydeligt. Og bagefter, da alt det var færdigt, han havde påkaldt alt muligt. Jeg vil ikke engang nævne, hvad der også blev gjort ved den lejlighed, for ligesom at nu skulle ånderne komme og indtage byen, for at vi kunne have en rigtig kødets karnevalsfest i Aalborg. Bagefter så fyrede de kanoner af, kanonslag af, store brag. Og så siger man, ej hvor hyggeligt, de fyrer kanonslag af. Nej, hvor er det spændende. Så stod jeg sammen med en præst fra Afrika. Han sagde, det her er værre heksekunst og trolddomskraft, end det jeg har set i Afrika, sagde han. Jeg har ikke set så kraftig sort magi udtrykt, som jeg har set lige på det her sted. Jeg har ikke set det noget sted i Afrika som det her, siger han. Når de laver sådan nogle kanonslag, sådan nogle brag, så er det for at gøre ånderne opmærksom på, hey, det er herovre, vi er. Ånden over Danmark. Dæmonerne over de forskellige steder i Europa. Hallo, det er her, I skal komme hen. Det er her, vi er. Kom og overtag os. Det er det, det går ud på. Larm. Lad os lave noget larm, så de kan se os, åndsmagterne. Lad dem blive opmærksomme på os. Når vi klapper, hvis opmærksomhed er det, så vi gerne vil have. Det er Jesus, vi gerne vil have. Vi vil gerne sige til englene, hallo, det er her, det foregår. Hallo, åndsmagter. Jesus regerer her. Hallo, Jesus er konge. Vi vil ikke påkalde dæmoner. Nej, vi jubler for Jesus, og vi klapper, og vi laver larm, fordi vi ønsker, han skal se os, og han skal komme. Og alle de andre åndsmagter, som vi ikke har noget med at gøre, skal sandelig også høre det, og se det, og fly. Derfor skal vi klappe. Der er en åndsdimension i det. Det er jo ikke bare for hyggens skyld. Nå. Nej, så står der videre noget af det, som lovsang indeholder, nemlig at synge takkesange, hyldestsange til ham. Jamen, næsten alle salmerne refererer til, at det er det, vi skal gøre. Så står der, at vi skal falde på knæ. Falde på knæ for ham. Og vi skal bringe bekendelse om, hvordan Gud han er. Hvad er hans væsen? Hvad rummer han? Hvad er hans egenskaber? Og der er langt flere punkter til, hvad lovsangen den indeholder. Så nu kommer vi så til den næste del. Det er nemlig
om du nogensinde har oplevet Guds nærvær, når vi lovpriste ham. Har du mærket Gud komme nær? Eller er det bare en koncert, hvor vi deltager? Ja, jeg mærkede magien i koncerten. Har I nogensinde set nogle af de der anmeldelser, der står i aviserne for en eller anden koncert? Det var en magisk aften. Solisten gjorde det brandgodt. Vi var alle sammen opfyldt af energien. Ja, selvfølgelig kan du opleve det på en ganske normal koncert. Men jeg håber da så sandelig, at du oplever noget mere, når vi tilbærer Herren sammen. At du oplever, at Herren selv, altså ikke bare magien, energien, men at Jesus kommer selv til dig og møder dig. Hvor mange har oplevet, at mens vi tilbad Herren i fællesskab her, at Gud han talte til dig? Der er adskillige. Hvor mange af jer har fået en god idé, en inspiration, fået hjælp, fået løsning på en eller anden udfordring, du stod med, mens vi tilbad Herren? Adskillige har oplevet, at Gud han gav dig en løsning. Jeg har selv oplevet det engang. Ja, jeg har oplevet flere gange, men jeg fik en tosset idé, mens vi lovpriste Herren. Og da jeg kom ud derfra, tænkte jeg, ej, det er for dumt, det gør jeg bare ikke. Men jeg gjorde det alligevel, og jeg oplevede, at Gud han var faktisk i det. For der, foran Herrens ansigt, der kan det, der virker under normale forhold, åndssvagt, mærkeligt, ikke normalt. Det er for Herrens åsyn det normale, og han vil lægge sin velsignelse på og få det til at ske, selvom det måske i det praktiske verden virker mærkeligt. Det er det, vi kalder for det åndelige liv med Gud. Hvor mange har oplevet at blive helbredt under lovsang? At Gud han tog smerte, eller Gud han lindrede noget, eller Gud han forandrede noget i din krop, eller i din sjæl under lovsangen. Jeg har oplevet det. Vi er kommet frem til håndspålæggelse og forbøn. Hvilket er fint, hvilket er rigtigt, hvilket er bibelsk, hvilket er godt. Men vi kan modtage det, mens vi tilbærer Herren og har fokus på ham. Allerede der kan vi få det. Hvad sker der, når vi har fokus på Herren, på hans egenskaber, på hans væsen, på den han er? Jamen, så forsvinder vores frygt. Vores selvoptagethed, mest af alt, hvor herligt og underligt det er, forsvinder. Vi stopper med at tænke på os selv og på vores egen verden. Og vi flytter vores fokus over på ham. Så skub din forventning til, hvad du skal opleve, når du lovpriser Herren. Det er mere end blot en aktivitet. Det er mere end en klassisk koncert eller en rockkoncert. Vi havde påskekoncert for for ikke ret lang tid siden. Hvilken vidunderlig oplevelse det var. Og synd for dig, der ikke deltog, for det var nemlig rigtig godt. Vi oplevede nemlig Herrens nærvær, noget så vidunderligt. Selvom det var en koncert. Hvad forventninger lægger vi til at være sammen med det her? Bibelen siger, drager du nær til mig, så vil jeg drage nær til dig. Vi synger det til og med. Drag nær til mig, drag nær til mig. Og jeg vil drage nær til dig, siger Gud. Lad os forvente, at vi møder Gud. Salme 50 siger, du skal bringe, der skal står der, der står ikke, du kan, eller du har, hvis du har lyst, der står, du skal bringe takoffer til Gud, og indfri dine løfter til den højeste. Råb til mig, råb til mig på nødens dag. Så vil jeg udfri dig, og du skal ære mig. Råb. Ja, men altså Nick, jeg bor i en lejlighed, og jeg har papvægge. Jeg kan ikke råbe derhjemme. Så sæt dig i din bil. Jamen, jeg har ikke nogen bil. Jamen, så cykle ud i skoven. Råb til Gud. Eller kom ind i menigheden herinde og råb til Herren. Og hvis du kommer på en hverdag, hvor vi ikke har gudstjeneste, så skal jeg nok finde et lokal til dig, hvor du kan råbe til ham, uden at andre hører det. Fordi du ikke kan gøre det derhjemme. Men råb til Gud. Hvorfor skal vi det? Jamen vi vækker hans opmærksomhed.